vi prøver ligesom at forberede os så godt som vi kan mentalt hver især, hvor man ligesom prøver at komme lidt ind i koncertoplevelsen, sådan, når man skal op og stå på scenen. Og så mødes vi, ja, det er selvfølgelig en masse lydprøver for at få gear op og sådan noget. Og så når vi ligesom har fået gjort det, går vi lidt rundt for os selv, det gør jeg i hvert fald selv, lige at forberede mig lidt. Og så mødes vi kort inden koncerten, og lige står lige og chanter lidt, lige og kigger hinanden i øjnene, lige laver sådan en lille gruppeting, hvor vi, sådan, hvor vi forbereder os lidt, og står lige og kigger hinanden i øjnene, og sådan lige snakker sådan, kom så, det bliver en god koncert, og sådan forbereder sådan på, hvad der skal ske op på scenen, og at vi bare skal give den en over nakken, altså. Og så har vi et lille chant, og så kører adrenalin rundt i kroppen, og så ja, render man egentlig bare op på scenen. Har du noget tilføje? Altså, det er meget vigtigt for os, når vi laver de der... Det er forskelligt, hvem der står i den her rundkreds og snakker, men det er meget vigtigt for os, at vi får mindet hinanden om, at det ikke er kun for os selv, vi spiller, og det, hvis det måske lyder lort, så er det bare fucking vigtigt, at vi glemmer vores egen behov og vores egen idé om, hvordan det skal være, og så giver folk den bedste oplevelse. Og det plejer at være sådan tit, at det, vi siger lige inden vi går på. Sådan, fuck det, det går vel en dårlig lydprøve med, men nu gør det bare så godt, som vi kan. Og de der folk, de kommer for at høre os, og nu går vi ud og spiller og rører noget i bukserne. Og det plejer at være sådan noget. Ja, det plejer virke meget godt, synes jeg. Det er meget intuitivt. Meget intuitivt. Altså, jeg ved ikke, hvad det var, men jeg tror i hvert fald, at nogen har taget det mere seriøst den første optræden end andre. Vi skulle spille i Haderslev til noget, der hedder Sonic Event, som vores guitarist Mathias' skole ligesom er connected til. Og det var om lørdagen, så vi var i byen om fredagen, og vi drak os sådan helt vildt fulde. Og folk stod op og kunne sidde deres tømmermænd af sig, tog hen til lydeprøve, bortset for mig. Jeg lå bare og knækkede mig sådan for vildt. Som om, at det var koncert nummer 100. Og jeg knækkede mig, og de var sådan, I tager afsted med mig, I går klart ud med mig, og sådan, jamen det er jo lydprøve, Rasmus. Og sådan, jeg kom der endelig derhen, og vi fik lavet den der lydprøve der, jeg kom en time for sent, og så, jeg kunne bare huske lige inden vi skulle på, så skete der også lidt med min guitar, der fuckede op, nogle strenge og sådan noget, og sådan, men vi klarede koncerten, altså det er helt fantastisk mærkeligt at tænke tilbage på, at det var vores første koncert, og jeg var så useriøs. Og så rolig omkring det der at drikke inden og have tømmermænd og fik strengen lige inden, men det lykkedes. Ja, det var første koncerten. Det var meget god faktisk, koncerten. Selve koncerten. Vi bliver mere sure på hinanden, hvis der er nogen, der har været vildt fulde. Jeg fik en skideballe sidste weekend og har været lidt for fuld. Jeg fik at vide, at jeg var lidt pinlig. Det var sådan, au, fuck, yes, sorry. Man skal også lige huske på, at det er ikke kun en selv, det handler om. Det er mange mennesker, som både publikum og så dem, man skal spille sammen med, der ligesom er afhængig af ens tilstedeværelse dagen efter. Så vi er blevet mere professionelle, vil jeg sige. Jeg tror, det går godt i spænd med balancen mellem, hvor fuld man kan være, når man er på scenen. Jeg tror, vi er blevet bedre, vi er blevet garvet i forhold til at vide præcis, hvor meget alkohol man kan have i blodet, inden man går ind, så man ikke går ind fuldstændig ædru, men så man heller ikke går ind og er totalt shitfaced. Jeg tror faktisk, det var bare ren erfaring, simpelthen. Jamen, altså det, vi prøver at komme sådan, så vidt rundt i følelsesspektret. Vi prøver så at tilrettelægge vores set efter, at det er tilrettelagt efter, at man kommer rundt omkring nogle forskellige følelser. Og jeg tror, vi tænker meget i, at vores koncerter skal være så ærlige som muligt, at den her relation til publikum ikke bliver distanceret, men at man faktisk kommer ud til publikum, og man kan mærke dem. Det tror jeg, vi tænker meget i, og også tænker meget i vores live optræden i, hvordan vi kan lave den der relation så ærlig som muligt, så der bliver følt mere, forhåbentlig. Det optimale setup vil være god lyd, så er det første, men god lyd kan godt overskygges af godt publikum. Så hvis publikum er der og føler musikken lige så meget som vi gør, så føler vi den lidt mere, og så føler de det lidt mere, og så er det bare sådan en selvforstærkende maskine, der går i gang. Så ja, så kan vi godt glemme, at lyden måske er dårlig, hvis bare publikum er 100% til stede sammen med os, og vi kan mærke dem. Det er sgu nok egentlig det vigtigste, tror jeg, for os. Ja, vi nåede lige at snakke det kort igennem inden. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, vi kan komme frem til nogle specifikke idoler som sådan.
Jeg tror selvfølgelig, vi tager ved lære af at have set en masse koncerter og har været på Roskilde vildt mange år også, og sådan, at man ligesom man tager en masse ting til sig, men jeg tror ikke, vi prøver direkte at kopiere noget sådan direkte. Vi har fået at vide sidste koncert, vi spillede, at vi er et godt liveband. Altså, vi vil gøre et eller andet rigtigt, eller sådan, tænker jeg. Eller sådan, der er et eller andet, der fungerer, uden at det behøver at være en helt bevidst proces om, at det er lige det her 70'er-band, der laver de mest syrede og mærkelige ting. Og så tror jeg, vi prøver også at lade musikken tale meget for sig selv, at få musikken frem i højsædet der, fordi det er den, vi ligesom arbejder for, det er den, vi gerne vil have frem. Og så måske skal vi bare, vi er der jo ligesom bare, spiller musikken. Jeg tror, vi prøver også at skrive musikken, så den kan spilles live, så det faktisk er en ren oplevelse, man får, så det ikke, når man hører os live os. Og så er der jo selvfølgelig alle de live ting, der kommer med, at der er meget mere dynamik, og der er også stage appearance, hvordan man, altså man kan danse mere rundt, man kan være mere aktiv på scenen, som giver noget energi til publikum også. Jeg tror ret bevidst, vi prøver også at gøre den afstand så lille som muligt, så det ikke bliver for svært, det der bliver lavet på de indspillinger, vi har, så det er for svært at skrive eller at spille live. Ja. Som der er ikke sket meget der, fra da vi startede til, hvor vi er nu i forhold til, hvor mange instrumenter vi hiver ind, og sådan noget i forhold til, om vi så kan spille det live, og være tro over for vores, hvad skal man sige, indspilninger, og sådan en grundidéer. Jeg tror ikke, vi har nogen fedeste koncert, som sådan. Vi har rigtig mange fede koncerter, vi har også mange koncerter, som har været knap så fede. Men de fedeste koncerter, det er nok dem, hvor man bare sådan fuldstændig glemmer, at man spiller koncert. Og så bare efter sådan, wow, fuck, hvad? Shit. Nå ja, wow, det skete lige. Vi stod ikke i øveren, eller sådan, eller vi mærkede publikummet, eller ja, så føles det virkelig fedt at være til stede.